Kære troende, vi står over for et højtideligt døgn, nemlig den 15. af måneden Sha'aban. Om dette døgn er det fremkommet, at profeten, må Allah ophøje hans rang, sagde: når midten af Sha'aban er inde, så fastens dag og bødens nat. Berettede Ibn Majah. Oplægget inspirerer dig, kære troende, til hvordan du kan drage nytte af dette døgn. I tillæg hertil redegøres der for, hvad der fejlagtigt påstås om og begås på dette døgn. Kære bror og søster, mød op til fredagsoplægget kl. 19.00 på Bispevej 4, 2400, København NV. Børnepasning finder sted på anden sal. På glædeligt gensyn.